Her ses et koordinatsystem. Y-aksen er den lodrette linje, og x-aksen er den vandrette linje. I denne opgave handler det om at finde kiloprisen på kartofler. Det gøres ved, at der laves en udregning ved hjælp af et silleben. X er kilo, og Y er pris. For 1 kilo koster det 2,5 kroner, og man kan selv bestemme antal kilo. Ved at regne prisen ud, siger du 2,5 gange antal kilo. Resultatet skrives ved kroner. For at få punkterne, tager du det øverste tal i sillebenet og går udad på x-aksen. Derefter tager du det nederste tal og går opad på y-aksen og sætter punkter. Når alle punkterne er sat, laver man en lige streg mellem dem alle. For at finde en funktion skal man først finde a- og b-værdi, hvilket også kaldes for et skæringspunkt og et hældningstal. For at finde a-værdien skal man altid gå 1 til højre, og i denne opgave er det så 2,5 op til næste punkt. Derfor er a-værdien i denne opgave 2,5. B-værdien finder du altid på y-aksen ved allerførste punkt du laver. I denne opgave er b-værdien 0. Den lineære funktion hedder altid y lig med ax plus b. I denne opgave hedder funktionen ud fra punkterne y lig med 2,5x plus 0.